Ja, jeg er så blevet nomineret af Tobias, så jeg skal fælde rejer. Jeg skal fælde rejer. Jeg fælder rejer. Jeg fælder rejer. Jeg fælder rejer. Jeg er så blevet nomineret af Tobias, så jeg skal. Jeg er så blevet nomineret af Tobias, så jeg skal. Jeg er så blevet nomineret af Tobias, så jeg skal. Jeg er så blevet nomineret af Tobias, så jeg skal. Jeg er så blevet nomineret af Tobias, så jeg skal. Jeg er så blevet nomineret af Tobias, så jeg skal. Jeg er så blevet nomineret af Tobias, så jeg skal. Jeg er så blevet nomineret af. Så jeg skal fælde